til at fange den dernede der, hvor ja. Jeg var ved at flå nej. Jeg ramte hernede. Hvad var det, der sagde knæk? Det var neglen, der krasede op mod. Det kunne også være ryggen ned, Erik. Var der noget, der sagde knæk? Ja, men jeg synes, man skulle høre et eller andet. Nej, det tror jeg var knæben. Okay.